Smarkrom, Smarkrom, vi skynder os, vi skal Smarkrom. Oh, hej folkens. Bjelle Klang, som jeg er dejlig. Du skal du mener, oh hej folkens. Oh hej folkens. Oh hej folkens. Velkommen til Bjelle Klang. Jeffrey og Bob er her. Jeffrey og Bob er her. Hvor er det hyggeligt. Det er Jeffrey og Bob. Ej, så bliver det ikke en bedre jul. Så bliver det ikke en bedre jul. Og hold op, hvor er der blevet julet i den her adventure map. Ja, det er mega hyggeligt. Fordi... Se, vores sigte dimsten snifnuk, vores inventory er fyldt med lys, og vores liv bare er de der pebermynte dimser. Ja, det er sådan en pebermynte ting. Yeah, og også vores liv er bare pebermynte. Oh, så bliver det ikke mere julet, det er hyggeligt. De smager så godt, sådan nogen. Jeg har aldrig været fan af sådan nogen. Jeg er heller ikke så glad for pebermynte, som jeg har været før i tiden. Ja, jeg kan rigtig godt lide dem. Og så har vi her Pixel Skies. Pixel Skies. Welcome to Find the Button, Santa's Village. Oh. Så det her er en jule-adventure map, hvor vi skal finde knappen. Hvor vi skal finde knappen. Fordi julemanden, ikke? Han er en fjollet Mikkel. Det er fordi, han kan ikke aktivere hans julekane uden at trykke på 6 knapper. Og ved du hvad? De 6 knapper, ikke? De ligger ud over det hele. Jeg ved ikke, hvorfor han har gjort det. Hvorfor har han gjort det så besværligt for sig selv? Ej, julemand, hvor er du dum? Altså, hvorfor har du gjort det? Ej, hvor er du fjollet. Velkommen til min anden julemap, jeg nogensinde har lavet. Du vil finde knapper, men denne her gang... Det er den her gang, skal du finde knapperne inde i Santa's Village på Nordpolen. Hey, det bliver koldt. Der er bøger i testene, som du bliver nødt til at læse. Husk at tage noget juleudstyr på for jule. Der er en jule, sådan jule, hvad det hedder, garderobe. Vi skal have tøj på. Der er 12 kostymer, og du kan vælge maksimum 3 kostymer, så vælg fornuftigt. Og du kan også tage en masse mad, du kan tage med dig. I værste dag, jeg var lige ved at kommentere på, at mig sammen vil gerne have juleskin. Problemet er, vores account er ikke Mojang account endnu. Og jeg kan ikke finde ud af så at ændre min af en bestemt grund, jeg helst ikke lige vil nævne her. Men ja, vi kan ikke. Vi plejer at have nisseure på den her tid, men vi kan ikke. Ups. Der er faktisk en Santa's rulebook. By obviously Santa, not the map maker original. Og så, hvordan man spiller den korrekte måde. Okay, så det skal jo sådan så er også en forkert måde. Okay, så reglerne er okay. Ingen snyd, ellers får du kul og ingen gaver. Det okay. Lyder fornuftigt. Du skal være i adventure mode. Custom resource pack skal være der. Okay. Det er de, det er de. Ja, hvad har vi ellers af regler? Lad være med at rense uværet. Nå, okay. Rens uværet? Så du må ikke gøre vejret, sådan der ikke sneer og sådan noget. Okay. Nå. Okay, hvordan vil du spille det? Der er 6 levels, det betyder, at der er 6 i områder, som du kan explore og finde alle 6 knapper. Det lyder simpelt, selvfølgelig ikke. Mappen virker ikke som en normal en, hvor du finder knappen, og så bliver teleporteret til næste level. Når du finder hver knap, bliver du teleporteret ude af level, du lige er blevet completed, og så skal du gå til det næste område og repeat. Der er usynlige blokke omkring alle level, så du ved, hvor du ikke kan gå. Okay, så man skal ligesom gå fra område til område. Hvad sker der for dig? Hvad er der galt med dig? Det er fordi, jeg er julestemning. Jeg prøver i hvert fald. Er det julestemning? Så det vil sige sådan... Det er julestemning i din verden. Yes, lige præcis. Det er samme, hvad der er julestemning. Jeg vil julestemning. Hey, du allerede fået en knap her? Men det er vores... Det er alle juleudstyrene, der er. Juleudstyr! Der er et skelethoved der. Så man kan være et skeletmand. Der man kan er også være en snemand. En snemand, hvordan ser det ud? Kan de noget specielt så? Altså. Hvor sejt jeg lavede det. Så er der bare sådan, så kan du være en snemand. Der skal du næsten have, det var mega sød. Nut, nut. Lad mig se den på. Nut, nut. Ja, du Pingu, hvor er det sejt. En polarbamse. Der er gingerbread man. Og det er så hyggeligt. Der er Rudolf. Rudolf. Skal jeg være Rudolf? Der er også Grinchen, den er der også. Oh my god, selvfølgelig. Hvad og der er også juleudstyr. Der er også en Mr. Santa Claus. Mr. Claus? Eller Mrs. Claus, eller det. Der er en elf. Der er en hark. Det må være sådan en engel. Er det sejt? Ej, det var sjovt ting der. Ja. Hvad sker der? Er det et ansigt det der? Det ser sådan overdrevet glad ud. Jeg vil hellere være Pingu. Jeg synes Pingu er sej. Not. Jeg er Pingu. Så vil jeg være snemand. Er det her snemand? Det er snemand. Jeg er snemand. Der er også en polarbjørn. Den er også sød. Jeg vil være sød. Jeg vil være snemand. Du
kan tage polarbjørn, den er sød. Hvad hvis man... Åh, oh, du vil gerne have så sød ud. Hvor er det sød? Så får du også cooked salmon. Åh, oh, det smager også godt, cooked salmon. Åh, oh, det er lækkert. Ja, yeah, er jeg sød nu? Ja. Hvor sød er jeg for en skala fra 1 til 10? Det må jeg også gerne skrive ned i kommentarerne. Jeg synes, du er meget sødere end mig. Jeg ligner bare sådan... Nej, du er pingu. Du er nut, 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 pingu, pingu, start map. Find knappen. Santas Village. Landsby. En custom map. Lad pixels, guys. Enjoy the map. The dream. The dream? Okay. Oh, Santas by. Jeg har aldrig egentlig været i den her by, men jeg kan huske, at jeg kom til workshop og så alle nisserne arbejde. Og så læste han også sin artig og sin uartig liste. Men det var over meget, meget hurtigt. Måske finder jeg ham igen. Han læser sin uartig liste. Det holder op, wow. En kæmpe stjerne på et træ. Vi har aldrig fundet julemandens base. Ved du hvorfor? Fordi vi alle sammen leder efter noget, der er gemt. Du kan se, det står bare lige så stille rundt. Stadig fordi der står mega stort rødt på hvidt. Julemandens by, velkommen til. Ej, det kan jeg godt se. Det er så svært at finde. Lak, lak, lak. Ja, lak, lak, sjæng en sang. Hvad? Lækker mega meget af mig. Åh, det lækker det helt vildt. Puha. Ja, det gør det også lidt med mig nu. Et lille hus. Et lille hus. Det er level 1, det her, Siske. Okay. Så er der måske en knap ind i huset. Ja, hvor lækker det meget. Hvorfor lækker det så meget? Ja, det gør det. Puha. Okay. Hvad kan vi gøre for at forhindre det? Jeg prøver lige at se, om jeg lige kan slå noget fra sådan her. Er det bedre? Ja, det tror jeg. Hvad slår du fra? Du må også gerne hjælpe mig. Jeg slår bare lige render distance lidt ned. Den var sat helt vildt højt op. Render distance. Den var sat til 15. Hvilket er meget langt, når det sneer så meget. Så kan du ikke se så langt. Lige præcis. Det er ikke meningen, at man skal se så meget. Hvem er det her? Det er en fisker. Hvorfor er der en fisker herinde? En fisker? Men er det ikke knappen? Undskyld mig, er der nogen underlige switches eller knapper inde i dit hus? Det er der ikke. Ved mindste, jeg tror, at der ikke er nogen. Er du god til at søge efter ting? Du kan altid finde noget, eller tage et look, kig indeni og ude på huset, hvis du vil. Så der kan enten være noget inde eller udenpå. Vi har fået knappen, der lige her. Ja, der er en knap der. Kan den ikke virke? Siskeller, hvad har ødelægget for jer landsbyboerne? Hvad har de gjort der? Jeg er pingo. Nut, nut! Ja, det kan man da godt se, du er sådan ekstrem nutter. Ekstrem nutter? Extreme nuting. Extreme nuting. Okay, tror du, det er udenfor eller indenfor i den her? Det værste er, jeg kunne godt være så fræk bare så prøve at se, om man kunne trykke på noget i ilden. Fordi jeg synes altid, det er sådan... Jeg gjorde det også. Okay, ja, lige præcis. Der er en kiste. Okay. Kan være chokolade, men ingen ved det. Kan ødelægge brun concrete. Okay. Brun cement, så kan vi smadre det med den her. Spændende. Okay, det er nok udenfor. Ej, det er lidt sejt af julekugler. De er søde der julelys. De er mega cool. Hvorfor har de sådan en lille juletræ? Det er også bare sejt, hvad for nogle julekugler man kan få i dag. Ja. Man kan få mega mange søde julekugler. Ligesom at der er nogen, der har givet os en julekugle, hvor at Samuel fik en melon, og jeg har fået en banan. Ja, de er mega søde. Vi skal også bare have dem hjemme ved os. Altså 100%, vi skal have dem hjemme ved os. Okay, man kan godt gå rundt herover. Det er fordi, der kommer nemlig usynlige vægge rundt om, så du ikke kan gå for langt. Det er også dejligt, for så ved vi også, hvor begrænset vi er. Der er ikke noget oven på taget. Bare vi kan finde noget concrete. Ja, det er jo det. Jeg hørte altid som konkret. Konkret? Ja, det er ikke en knap derop. Hvorhenne? Er det ikke en knap, det der? Er det ikke det? Det kunne faktisk godt ligne. Det ligner en knap. Hvordan kommer vi nu sådan derop? Skal jeg give dig en hestesko? Okay, hestesko. Kom så. Jeg synes, det virker ikke. Det virker ikke helt. Hvordan? Det ligner det. Hvordan? Julemand, hvorfor skulle du absolut gøre det på den her måde her? Det er jo okay. Julemand, hvorfor er det så besværligt? Okay, man kan ikke gå den her vej, så det er det eneste. Okay, der må være indenfor herinde, må der være et sted, vi kan ødelægge et eller andet. De hentede jo til, at man kunne ødelægge noget brunt konkrete. Ja, på en konkrete. Det må da være sådan, hvem er herovre? Konkreto. Hvis den ligger på den anden side af den her væg her, hvordan skal vi så nogen så komme til den? Jamen, det er lige præcis det, vi har jo. Julemand, kom og giv mig flyvekræfter. Giv mig evnen til at flyve. Det flotte seng. Jeg vil have den grønne seng. Julemand, hvorfor laver de sådan her? Hvad laver de dog? Julemand, hvorfor er I så besværlige? Vi ved i hvert fald, at der var en knap der. Kan ødelægge brown concrete. Og der var der åbenlyst en knap.
Ja, lige præcis. Hvordan ser brown konkret ud? Er det det her? Is this? Det er ikke brun side. Nej, det er selvfølgelig det er åbentlig brunt. Prøv bare at give det et forsøg. Hvordan kommer vi ind? Kan vi gå ind igennem skorstenen, ligesom julemanden, eller hvad? Jamen, det ja, julemanden er ikke lidt for tyk til det. Jamen, det er mega frustrerende, fordi vi ved, hvor den er. Vi kan se knappen. Ja, man kan bogstaveligt talt se den. Jeg kan ikke ved, hvor den er. Den er lige der. Den er lige der. Og jeg kunne heller komme ind i ilden eller sådan noget, hvis nu var en anden hemmelig... Ja, vi har noget til at ødelægge noget med. Ja, men vi kan kun ødelægge nogle få ting. Er der ikke et sted, hvor vi kan komme op på... måske kan komme op på taget? Julemandens tag. Kan vi komme op på julemandens tag? Hvad hvis man sætter de her ned? Er der så et hint her? Nej, det er, mere, okay. Det er der heller ikke. Her hvor vi kom fra, er der åbenlyst ikke noget. Der er ingenting her, nej. Man kan hvordan kommer vi op? Kan vi ødelægge glasset? Er der måske noget, vi ikke har... Så skal vi være med at trykke på det hele tiden, det virker døren. Ej, skil. Hvad med tæppet her? Kan man ikke ødelægge tæppet? Tæppet. Kan I ikke godt please give os det? Kan I ikke give os lidt mere hen? Giv mig! Seriøst, vold løser ikke problemerne. Jo, det løser mange problemer. Vold har altid løst mange problemer igennem generationer. Well, true. Men det er et sekund. Hvad så? Der er web. Cupweb. Ja. Kan vi bruge det til noget? Altså, jeg har kogt salmon, men det kan jeg ikke rigtig bruge. Okay, vi kan ikke placere det, så vi kan ikke rigtig bruge det til noget. Men kan vi ikke ødelægge glasset, hvis vi kan ødelægge glasset, ikke? Der er lidt nogle julekugler, vi kan trykke på. Eller? Ja, hvis vi kan ødelægge glasset, så kan vi bare gå ud. Ja, præcis. Men hvordan? Okay. Okay, det ødelægger ikke noget. Hvad? Det er løgn! Hvad fandt du det? Den lå på loftet. No! Den, der var udenfor, var en... Det var en fusker! Nej, vi blev snydt! Okay, det er lige meget. Men vi klarer det. Vi er stadig gode. Vi er stadig nut og isbjørn. Ja. Okay, hvor skal vi hen nu? Nu skal vi over til nummer 2. Nu kan vi jo komme længere hen, kan vi ikke det? Er det den her vej, vi skal? Eller den teleporterede den sikkert herhen, så vi kiggede den her vej? Er det ikke? Herover. Har du fundet det? Ja. Village Bakery. Bakery, så er det sådan noget... Det er bageriet. Jeg ved ikke hvorfor, men sådan... Jeg ved ikke med jer, folks, men... Julekager. Jeg er begyndt at blive rigtig stor fan af bagerting, og det er en rigtig dårlig vane. Please, tag lige din sneen for din sko, før du kommer ind. Okay, sådan. Jeg synes på, at vi skal måske tage skoene af i stedet. Tror du ikke, det ville være bedre? Sådan der. Jeg spammede shift, du ved hvad der skete. Ja, den der drikkelyd der, som man altid har. Jeg har taget skoene af. Jeg tager sig skoene af. Det er godt. Fordi vi skal ikke have de her beskidte fødder her indenfor, jo. Sådan der. Godt. Hallo, okay. Hvad er der? Er der nogle gode kager? Der er gode kager. Hvad er det, der er småkager? Og... Hvad er det? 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 Undskyld mig. Ved du, hvorfor at området til højre af bageriet ikke kan komme ind i? Jeg kunne forsvare det, men vi vil ikke fortælle dig, eller kunne fortælle til dig noget. Hvis du gerne vil vide, så kan du gå og tjekke biblioteket ovenpå og finde bogen, der har spørgsmålet eller svaret til spørgsmål. Med andre ord, jeg kan ikke fortælle, hvad svaret er. What? Du har allerede fundet 2 knapper, så har du tænkt at sætte klaret den her. Betyder det? Det er en kæmpe brændeovn. Hey, der er en kiste derop. Wow, har du set, hvad der er i den? Lol. Gekæv. I'm gonna take this and eat it. I'm gonna take this. All of these. Jeg vil have en kage. Vi kan lave cookies ud af det. Jeg elsker kage. Kan vi ikke lave kage? Kan vi lave kage? Nej, det kan vi ikke, uden at vi har et crafting table. Hvis vi har et crafting table, så kunne vi... Jeg har stadig taget det med, bare fordi at, why not? Altså, man ved jo aldrig, hvornår man skal lave en kage en skønne dag. Sig mig, mister, snyder du eller sådan noget? Det der oven er tændt, men der er ikke noget inde i. Det snyder, svæsk. Ja, måske... Okay, der er ikke noget herinde. Måske har det faktisk altid været fusk, den måde man lavede kager på, som pebernødder. Der er ikke noget herinde, vel? Jeg synes ikke rigtig, jeg kan se noget herinde. Nej, altså, okay. Jeg prøver også at trykke lidt rundt omkring, men jeg kan bare ikke finde noget. Bare så vi ikke kan... Okay, jeg skal ovenpå. Der var en sag, vi skulle gå ovenpå for at finde ud af, hvorfor at venstre side bag... Hvad? Nå! Oh. I troede måske, at I kunne holde mig ude med sådan noget der, men det kan I ikke. Jeg er julemandens hjælper. Du er nut-nutten. Hvad så der? Hygger jer? Kommer I tit her? Kommer I meget tit her? De sidder...
Og man kan stjæle bøgerne. Kluk. Hey, se, jeg kommer herop. Sådan, det der, det er for... Er det ikke mega cheat? Men det der, der må da være en grund til, at jeg kom herop. Det sidder jeg også og tænker om, der måske ikke kunne være. Man kan også gøre noget på den anden side, så hvis man kan gøre det på de andre reoler også. Det kan godt være, det bare er depression. Nej, jeg synes... Vi skal finde en bog. Okay, vi skal finde en der er masser af bøger over det. Der er en politiuniform. En politiuniform? Hvorfor er der en politiuniform? Why? Okay. Åh nej, hvor er der mega mange bøger. Hey, der er en bog, der skinner her, søsk. Er det måske den? Hvorhenne? Her. Der er en speciel bog. Det må være den, ja. Jeg tænker, den ser den ret åben. Ægte gingerbread man. December den 7. 2013. Det var meget, meget fredfyldt i Santas village i det kolde Nordpolen. Bagerne, de badede. Nisserne, de arbejdede. Julemanden lavede en liste og tjekkede den 2 gange. Oh my god. Han kunne ikke finde ud af, hvem det var, der var naughty eller nice. Altså, der var uartig eller artig, og vi ved jo alle sammen godt, det er Robin, der var artig. Nej, jeg... Senere på den dag, klokken 2:25 om eftermiddagen, det er meget vigtigt, så var der et problem, der var i gingerbread-foresten, altså i skoven af gingerbread. 3 udforskere løb ud af skoven, og de sagde, de var blevet jagtet af en gingerbread man. Nej, det er uhyggeligt. Snap! Og jeg ville også blive bange, hvis det var i tilfældet fra min side. Autoriteterne, de tjekkede i det, men der var ingen beviser på, at gingerbread manen han fandtes. Kun det eneste, man fandt, det var krummer. Senere hen, der fandt vi gingerbread crumbs, som vi fandt 50 blokke ind i foresten. Efter at tjekket videre igennem, der fandt vi ingen andre beviser, og det var den eneste gang, vi nogensinde har hørt det her, at den her levende kage skulle eksistere. Det er stadig ukendt, om de her 3 villagers, de fortalte det i hemmeligheden, eller om de løg, og måske bare placerede krummerne selv. Siden det her var rapporteret, er foresten blevet lukket, altså skoven blevet lukket, og det eneste, der kan komme ind, det er folk, som der er autoriteter. Det kan måske blive løst i fremtiden, men for nu, så kan den, den mærkelige historie om den uhyggelige gingerbread man uløst. Det bedste af det hele er, har du bemærket ting? Ja. Jeg har uniformen, så jeg burde godt kunne komme ind. Du er autoritær, så du kan faktisk godt komme forbi i stedet. Jeg er autoritær. Du ser farlig ud, Siske. Hvordan gør du det så? Hvor er det henne? Så det kan vi så gå derind nu? Jeg tror godt, du kan komme derind, men jeg tror ikke lige lidt søde isbjørne sammen, I kan. Tror du, han snakker om noget nyt, nu når jeg har fået det? Det kunne være fedt. Nå, okay, det er der ikke noget. Nå, okay. Men hvad hvis vi lige går ud igen? Ja, det kan være, der er måske noget udenfor. Det var herovre. Jeg glemte også at tage mine sko af. Vi skal have trykket på en knap først. Okay, vi skal have trykket på en knap. Og det er indenfor, kan man sige. Ja, det henter i hvert fald til det er indenfor, man kan ikke gå udenfor. Okay, det værste er, at det der med, der kan være træ. Du kan lave en træknap, som ligger på loftet. Den kan snyde mega hårdt. Det må næsten være på øverste etage, hvis den ligger. Ellers så kunne man jo bare lade være med at gå ovenpå jo. Hvis den ikke ligger på øverste etage. Ja, fordi det gjorde den jo i første level. Den blev nødt til at ligge på øverste etage, for ellers så har du aldrig sådan skulle læse bogen. Ja, lige præcis. Eller finde udstyret. Okay, hvor er den så henne? Hallo, det er din røveri. Hvor er den? Knappen henne. Kan man ikke sådan rykke en bogreol, og så kunne der være sådan en hemmelig knap? Det kunne være nice. Det kunne være mega fedt. Kan vi ikke bare sige, det er et røveri, og så bare dræbe dem? Ja, kunne man ikke bare det? Det er et røveri, det her. Det her er et røveri. Knapper. Hvad der ved. Og det skal være nu. Giv mig alle jeres knapper. Om det så er knapper, der sidder på tøjet, eller andre knapper. Eller chokoladeknapper. Det må også gerne være chokoladeknapper, de smager også godt. Giv mig alle jeres knapper. Jeg sidder sådan og prøver at se, om der måske er nogen tilfældigvis under bordene, eller sådan noget. Men under bordene? Det kunne det faktisk også godt være. Det er sådan, de kan jo være over alt egentlig. Og der ligger heller ikke et på træet skjult rigtig, rigtig godt. Det er mega snyd, at man kan lave knapper ud af det værste til venstre. Prøv lige at vente, prøv lige at komme ud. Nu skal jeg komme med ud? Hvis til venstre, vi gik til højre. Hvad med til venstre? Nå, det er en man anden. Man kan jo godt gå den her vej. Ja, det kan man jo faktisk godt. Hvad er der den her vej her? Man kan løbe videre her. Okay, jeg tror det er her. Jeg tror ikke det er her. Det ser lidt for åbent ud til at være her. Ja, det synes jeg også. Okay, her kan man ikke gå længere. Okay, der er et kraftfelt, som gør, at vi ikke kan komme videre.
Men hvor er skoven? Har folk knapper på sig? Alle, der har knapper på sig, rækker hånden op. Ellers så kan vi ikke fikse det her mysterie. Okay. Det er mere, jeg tror, den er på den her kæmpe store ind. Så det er, det er den der, det er den der forest, der er lukket. Ah, okay. Ja, det så er vi det kan ikke der. Gå derhen endnu. Og du er ikke autoritær nok til at kunne gå derind? Men vi kan ikke komme ind jo, fordi at vi ikke har fundet knappen endnu. Ah, okay. Men jeg tror du er virkelig, at den kan risikere at være blandt det her? Hmm. Det virker sådan lidt mærkeligt, hvis det var blandt juletræet her med alle gaverne og... Eller måske blandt gaverne eller sådan noget. Ja, det er måske lidt meget, ikke, hvis det ligger her ved gaverne, ikke? Ja, det tænker jeg også. Ja, det må næsten være i den anden side. Ja, fordi det her det virker sådan lidt cheap, hvis det er her omkring. Hvad hvis det er udenfor? Hvis det er udenfor? Ja, udenfor på bygningen, det er vel ikke usandsynligt. Altså, vi har ikke haft løbet så meget rundt om bygningen, så det kunne man jo godt prøve at se, om der kunne være noget der. Og jeg glæder mig mega meget sådan til jul, kan jeg godt mærke efterhånden. Har du meget julestemning da? Altså, jeg vil sige, når man... Vent, level det er level 5 derovre, okay, ja, det, er der lidt, skal vi ikke det er lidt tidligt. Der skal vi ikke hen. Okay, så det er virkelig et eller andet sted derinde, at den hemmelige er... Ja, det må det åbenbart være. Det må det være. Der er ikke andre muligheder. Men hvor er den? Hvor har de gemt den henne? Det er nemlig spørgsmålet, Siske. Det er spørgsmålet. Okay, jeg prøver at gå ind for kan igen. Kan ikke bare bruge sådan noget hack eller sådan noget, så vi lige kan se, hvor den er? Sådan x-ray wall hack. Jeg bare sådan, sådan kun viser dem. Og det værste, det plejer til at sådan nogle mega åbenlyse steder, de ligger. Jamen, det var den sidste, det var faktisk ret godt gemt. Det er det værste af det. Det værste, der er rigtig meget træ oppe i toppen. Det er fordi, at... Den kan også gemmes på loftet. Den er nemlig, de kan være træfarvet, de kan ligge på loftet også, fandt de ud af. Ja, nemlig. Så det kan jo være lidt over det hele. Lidt over det hele. Vi må prøve at finde lidt over det hele. Kan du se den et sted? Jeg kan ikke se noget. Altså, det er lidt et problem. Altså, det er meget hyggeligt område, dog. Ja, rigtig hyggeligt, altså. Jeg vil ikke have noget imod dyr, hvorfor er de så glade for alt det ild her, og der... Oh. Har du fundet? Jeg kommer til at fjerne en af deres sokker på væggen. Siske, det kan du ikke bare gøre. Undskyld, det var ikke med vilje. Fjolle. Men det var fordi, jeg vil simpelthen så gerne bare fat i det. Åh, du glæder dig. Hey, der er Book of Pain. Bogen af smerte. Åh, okay. Juledrømme. Jorden genfødt. Bogen af tålmodighed, bogen af kærlighed. Men det er bare sådan helt, det er bare sådan, det er deep bøger, det er bare... Er det sådan noget, folk ønsker sig i julegave? Hey, vent lige. Hæ? Hvad? LOL, det er løgn! Hvad? Svisk. Hvad? Prøv at se den der character. Ja? Har du set, hvad personen holder i hånden? What? Jeg højreklikkede bare for sjovt, ikke? Og så fik jeg en knap. Kan blive placeret på hvid uld. Ej, det er kreativt, det der. Det er virkelig... Åh, den er mega cheat. Wow. Åh, den er mega cheat. I det mindste fandt vi den. Hvor er det hvid uld henne? Hvor er det hvid uld henne, så? Der er hvid uld her, men det er på tæppet. Ja, det er tæppet. Det tror jeg ikke, det gælder. Hvem er her? Åh, der er hvid uld her. Er det hvid uld udenfor? Ja, han. Nål, se! Nål! Ej, okay. Det er virkelig de åbenlyse steder. Jeg regner med... Okay. Kan du læse det med dansk? Åh, jeg er dårlig til at gøre det med det samme. Kom så. Do it. Der står det samme rigtigt, der snakker. Panik! Jeg regner med, at jeg vil... Jeg tror, jeg vil tjekke den her forest, for det ligner, at de her folk, de er lige nu, de er ikke rigtig... Det ved jeg ikke. Måske kunne jeg finde noget, de ikke har kunne finde ud af. Mm. Så det er den uhyggelige skov. Det er skoven, hvor den store gingerbread man, altså honningkage man, han blev fundet. Er gingerbread egentlig... Vi mangler lidt sådan, det burde være nat lige nu, så det er sådan mega uhyggeligt. Ja, det skal være sådan en uhyggelig mørk skov. Hey, det der kan du slå. Kan jeg det? Det er jo brunt. LOL. Godt set. Samme og god øjne i dag. Jeg er helt glemt, vi måtte smadre den der. Jeg har jo pusset brillerne, så lad os se, hvad der gemmer sig her. Ja, det kan man godt gjort. Der er jo ingenting! Der er ingenting! Åh, jeg troede lige, jeg var klog. Jeg troede også lige, bare havde været instant fundet ud af løsningen. Og hvad? Hvad med det her? Det er også lidt brunt. Du, det må vi ikke smadre. Du, Sammy vil vinde det her. Okay, Det er meget nice, det med, der er de der barriere over det hele, så vi ikke kan gå, vi ikke kommer til at gå alle mulige steder, hvor man slet ikke kan gå. Ja, lige præcis, okay, det er rigtig mere. Jeg tror, det krummer. Hey, ja, det er rigtig, rigtigt, synes, det krummer. Der er en krum, vi kan smadre. Der er en krum, vi kan smadre. Smadre krum, svind. Så jeg skal smadre krum, som du aldrig har smadret en krum før.
Så smadrer man ikke krummesvisk. Du må også godt lade være med at gå ind foran mit aim, sådan så jeg starter forfra med at smadre. Smadre krumme, smadre krummesvisk, skynd dig, sviske, smadre krummen. Det er vigtigt. Det ligner ikke rigtigt. Sådan der. Nej, den gør jeg længe ting. Det kan også bare vente, til man faktisk skulle gøre det. Jeg tænker, man skal smadre krummen. Fancy, der er vingummier. Det er vingummier. Jeg vil gerne have vingummier. Hvad er der herinde? Du. Hvor er det hyggeligt. Hvem er det? Fransk mail? Jeg er ikke vi er ikke fransk mand. Det er muffinmanden. Muffinmanden. Boy. Jeg vil lukke dig ind med det samme. Du er ikke muffinmanden. Gå ud af mit hus. Det var virkelig gentleman. Er det ham fra Shrek? Det er så meget ham fra Shrek. Vi vil ikke gå ud af mit hus. Nej, vi har ikke tænkt os at gå ud af dit hus. Vi har tænkt os at finde en knap i huset. Hey, der er en knap her, men det er nok en knap. Du har gemt en knap, har du? Du har gemt en knap, og du kan godt glemme det. Fortæl os, hvor den knap er. Det skal være lige nu. Lige nu. Eller skal vi ligesom ikke redde julen her, Gingerbread? Det er lige nu. Du fortæller os, hvor den knap er. Med det samme. Det skal være lige nu, og ikke senere. Ikke i morgen. Ikke om 24 timer. Det kan kun gå for langsomt. Det kan kun gå for langsomt. Du har 23 minutter. Hvad var det der? Jeg kan godt lide, du har 23 minutter til sådan et. Det er da ikke så hurtigt. Det kan da ikke gå så hurtigt. Jeg vil sige, vi giver dig godt nok meget tid, hvis det er 23 minutter. Der er ikke noget den kiste. Den her kiste, der er ikke noget. Den kiste, der er ikke noget. Eller det er et lille tv oven på pejsen. Det var da et mærkeligt tv, personen har. Sejt design. Hey, der er en gingerbread. Mystisk. Kender I den gingerbread man? Gingerbread der er nok noget ovenpå. Det hele ligger jo ovenpå. Det plejer altid at ligge ovenpå. Der er der er gave under træet. Må vi få det igen? Nej. Hvorfor siger du? Nej, det er løgn. Skal vi tage alle knapperne? Skal vi prøve? Okay, hold øje med, om der er en knap, der er speciel. Nu har måske en tekst, der hedder Can be placed on. Hey, der er en her. Hey, har du fundet en speciel? Jeg har fundet en, der står Can be placed on white wall. Og jeg har en, der hedder Can break squawks. Så der var en af knapperne, der var anderledes end resten. Godt spottet, Siske. Og den mega kan blive lagt på hvid uld. Der er også en bog her, man kan læse. Det er en journal. Hvor læser du bare en stavbog? Må man da? Den 11. december 2013. Det er faktisk lidt creepy. Det er ikke engang ret langt væk fra nu. Okay, 2013 og 2018 i dag, ikke? Siden jeg følte de folk ud af skoven, så har autoriteterne lukket for indgangen. Og nu kan jeg ikke komme igennem hullerne i gaten længere, uden de ser mig. Den 12. december. Folkene har fundet mit gingerbread house. Du ved, mit honningkagemands hus. Yes. Som muffinmanden lavede for mig til at kunne leve i. Siden jeg er så lille, så kan jeg meget nemt gemme, uden de opdager det. Jeg forstår bare ikke rigtig, hvorfor de gerne vil finde mig. Når jeg så de her villagers, der løb ud efter skoven, så følte jeg dem bare, så jeg kunne spørge, om de kunne om de kunne bringe muffinmanden til mig. Og så troede de, jeg ville prøve at skræmme dem. Hvordan vil du prøve at skræmme dem? Hvordan vil du blive skræmt af en lille af ham der? Det er ikke så uskyldig. Du kan bare tage en bid af ham. Han er sådan en lille. Sæsk. Ja? Hvid uld. Er der hvid uld her? Hvid uld. Lige der. Der. Nå, det er godt fundet. Yes. Dum. Well. Den lille honningkagemand er ikke lige så ond, som alle tror, han er. Nå, det er han ikke. Han er faktisk meget sød. Jeg vil bare gerne have muffinmanden. Det er, man kan sige i et svisk, at denne her sag er nuttet. Den er nuttet, siske. Vi har nuttet alle ærterne. Lige præcis. Level 4. Alt i Frostys hoved. Nej. Det er ikke Frosty, det der. Det er ikke Frosty, det er Olaf. Er det Olaf? Vi skal ind i Olafs æske. Der er noget i Frostys hoved. Kan du hjælpe ham? Små arme, store krop. Wow, same. Ej, hvad? Lad være det. Det lyder som sådan noget fra Doggy. Okay. Kan vi hjælpe ham? Vi kan smadre squawks. Det er rigtig godt fundet. Vi fandt den til at smadre squawks med. Squawks. Der skal vi indenfor. Vi skal indenfor i lille snemand. Vi skal ind i Frosty the Snowman. Hvordan hopper man ned? Der er to blokke. Hvorfor er der to blokke? Goddammit. Nej, er det parkour? Lige meget hvilken map vi finder, så skal der altid være parkour. Folk ved, nej, at jeg ikke kan lide parkour. Hvorfor? Nej, vi skal hoppe op. Det er løgn. Hvorfor skal der par
Nej! Åh, oh, okay. God, nej, hvorfor skal det absolut alle ting? Så er det parkour. Vi prøver vores bedste, vi prøver vores bedste. We can do this, Siske. We can do this. Åh, oh, nej. Jeg ved det. Kender I den om Robin Samse? Dem, som ikke kan parkour. Dem, som ikke kan lide parkour. Det er løgn, det her. Ej. Nej. Jeg er faktisk tæt på at gøre det sådan rimelig godt, men... Altså, det... Det er fordi, det er sådan en her, hvor det er sådan bedre at bare løbe og bare blive ved med at hoppe. Ja, lige præcis. Kender I den om Sammy? Åh, det er en sne... Åh, det er en isblok. Det er derfor, jeg failer. Åh, det er cheap. Hvor er det snud. Så betyder det faktisk, at du skal dukke dig med det samme. Hov, jeg skal til... Nej, det er ikke fordi, jeg er sulten. Åh, jeg tror, jeg skal til at have noget mad, men... Det skulle jeg ikke alligevel. Okay, Siske. Siske. Ja? Kan du lige vinke mere? Selvfølgelig kan det. Men hvad? Men spawn point bliver ikke sat. What? Man kan godt se, at dem, der har lavet mappen, har ikke regnet med, at du vil dø. Så jeg ja, tror lige, jeg sætter... med, at alle er gode til det. Jeg sætter lige mit spawn point, sådan så at, du ved, vi ikke kommer hele vejen tilbage, når vi fejler. Fordi vi skal nok komme til at dø et par gange i den her map her. Det er sådan... Er der ikke nogen checkpoints undervejs, please? Hjælp mig selv. Vil Robin og som Rita nogensinde nå op i toppen af Frostys hoved? Og vil det nogensinde blive en god jul? Se med i morgen klokken 9 og se om det hele lykkes.